Når man holder styr på sin økonomi i virksomheden, så skal man lave det, der hedder bogføring. Og bogføring er kort og godt registrering af ens transaktioner. For at kunne gøre det, er det vigtigt, at man gemmer alle bilag, der på alt det, der foregår i virksomheden af økonomi, af økonomisk karakter. Ikke? Det vil sige, at når du går ned i brugsen og køber noget, så skal du have bongen. Når du går ned og køber benzin til din firmabil, så skal du have en kvittering på det. Når du køber nogle varer hjem til dit varelager, så skal du have en kvittering på det. Du skal altid have en kvittering på alt det, du køber og sælger på en eller anden måde. Ikke? Fordi at det er det, som du bruger for det første som dokumentation for, at der rent faktisk er sket en transaktion. Og for det andet så til at holde styr på, at det er helt præcis, hvad det er, der er foregået. Og for at kunne bogføre den her transaktion, den her bevægelse i virksomhedens økonomi på en ordentlig måde. Og når man skal bogføre, så er der indført en eller anden smart gut, der har fundet ud af, at der er noget, der hedder det dobbelte bogholderis princip. Det vil sige, at i stedet for, altså vi kunne egentlig bare tage en bankudskrift, som den her, den første, den vi havde i bankudskriften, så kunne vi se, at der er noget, der er gået ind på kontoen, der er noget, der går ud af kontoen, og så kunne vi lægge de ting sammen, eller trække dem fra hinanden, og så se, hvordan det går med virksomheden. Men det giver ikke et ordentligt billede. Der er nogle ting, vi ikke helt får med. Og derfor så er der en anden måde, at der er en person, der har opfundet et princip, som gør, at man bogfører altid noget dobbelt. Det vil sige, at man skriver noget ned det ene sted, så skal man også skrive noget ned et andet sted. Lad os vise princippet her. Det vi gør, det er, at vi har nogle forskellige konto. Lige nu før, der havde vi noget, der hedder indtægter. Går lige hen og laver noget, der hedder indtægter. Så havde vi noget, der hedder omkostninger. Så havde vi noget, der hedder aktiver. Så havde vi noget, der hedder passiver. Og indtægter. Jeg skal lige skrive det hele op. Så har man sådan et specielt system. Og det system går ud på, at man skal vi lige se her, at man skal vi se, om jeg kan få nogle streger på her. Jeg vil gerne lige have en kant her på her. Sådan der, ikke? Så hvis du nu fjerner gitterlinjerne, det kan man også gøre, så vi ikke skal kigge på dem. Så har vi det, vi hedder, at man har to sider. I stedet for at skrive plus og minus, så bogfører man på to forskellige sider. Og lad mig lige prøve at vise, hvordan det er. Det kan godt være lige en lille udfordring at gennemskue helt præcis, hvordan det foregår. Men jeg laver lige noget, der hedder nogle kontoskitser. Og kontoskitser er bare et spørgsmål om, at jeg registrerer noget, de transaktionerne på en bestemt måde. Det er ligesom at skrive det op i et regneark i virkeligheden, ikke? Men jeg skriver det bare op på en bestemt måde. Hver gang vi har en transaktion, så skal vi kende datoen for transaktionen. 1.10. for eksempel 16, ikke? 2016. Vi skal vide, hvad det er. Gebyr for betalinger eller sådan noget, ikke? Hvis vi kigger på vores bankudskrift, vi kan altid dobbeltklikke for at gøre den bredere. Og så skal vi taste beløbene. Og hvis det er en omkostning, så foregår det på den måde. For eksempel det første gebyr her, det er 40 kroner. Det er altså et negativt beløb.
Men det er ikke en omkostning, eller det er ikke en indtægt. Det er en omkostning. Omkostninger bogfører man i venstre side. Og venstre side kalder vi en debitside. Så skriver jeg 40. Jeg skriver ikke minus 40. Jeg skriver bare 40. Så burde jeg have skrevet gebyrerne herhenne. Gebyr og en dato. Den burde ikke stå herhenne. Så går vi ind på min bankudskrift og kigger i stedet igen. Så står der gebyr. Vi tager en faktura nu. Og fakturen her, det er en positiv ting. Det er en indtægt. Så vi skriver faktura 50.265 og undskyld. Vi går ind i vores nye ark her og skriver faktura. Og det var per dato nummer 3.10. Skriver 3.10.2016. Faktura 50.265. Og det er vigtigt at have den her beskrivelse, så man ved, hvad det vedrører. Og så skal vi lige se, hvad den her den var. 13.750. Her der kunne selvfølgelig kopiere den. Nej, og der skal jeg ikke registrere den i debit, jeg skal registrere den i kredit, fordi en indtægt registreres i kreditsiden. En omkostning registreres i debitsiden. Og det er lidt underligt. Det er noget, som ikke måske umiddelbart giver mening. Men det er en måde, man har fundet på at holde styr på tingene. Sådan at man altid kan se, hvad der er foregået. Det man så gør, det er, at man til sidst, når man laver et resultat, så tæller man sammen alt, hvad der står i kreditsiden. Og så trækker man det fra, der står i debitsiden. Og så ender man med at have et resultat. Men her der kan man altså gå ind og sige, jamen er der omkostninger, der har været nogle fakturer. Det er fakturaindtægt her, hvis nu tager economics. Ikke? Der har været en fakturabetaling her, kan jeg sige, på 1722,88. Economics. Det kan jeg ikke huske, hvad dato det var. Det var det 5.10. På 1722,88. Ikke? Man skal selvfølgelig have, at alle tallene står pænt. Sådan går vi ind og skriver alle tallene. I kreditsiden, hvis det er indtægter. Og i debitsiden, hvis det er en omkostning. Hvis det er en aktiv, så hører det til i debitsiden. Hvis det er et passiv, så hører det til her i kreditsiden. Altså aktiver hører til i debit, og passiver hører til i kredit. Omkostninger hører til i debit, og indtægter hører til i kredit.